Hej så, i dag der vil jeg vise mit outfit, og jeg vil lige hurtigt sige, at jeg håber altså virkelig stolt at være med i din konkurrence. Okay, hvis du lige hurtigt vil se min makeup først. I makeup der har jeg taget den her på, og det er bare sådan 3 steps, og snart til min øjne ud. Det er en virkelig god øjenskygge. På læberne har jeg taget den her fra H&M på, det er sådan en Hello Kitty. Det er bare en lip balm. Bare normalt. Så mit outfit. Det ser bare sådan ud. Jeg kan virkelig godt lide det, og ærmerne er også virkelig køn. Eller hvad man kalder det. Så går den bare sådan her ud. Så ja, den koster faktisk kun 100 kroner i H&M. Men ja, og så hvis man gerne lige vil ud på stranden eller sådan noget, så kan man lige tage sådan en her hat på. Ja, ellers så vil jeg bare sige, at jeg håber virkelig, at jeg stadig kan være med i din konkurrence. Og ja, have en god dag. Hej.